så er vi klar her på hovedscenen igen. Det er blevet tid til et af Folketingets partier. Nu overlader vi scenen til det konservative Folkeparti. Sikke en dejlig dag, det er i dag. Det var smukt vejr i går, og jeg tror også, det bliver det i dag. Her på smukke Bornholm og på folkemødet, som på trods af den meget snak, for mig stadig er både folkelig og skøn. Jeg har været med i flere år, og synes hver gang en fest at få lov til at deltage, til at debattere, til at møde en masse mennesker og til at hygge mig. Er jeg den eneste herovre, der har en fest? Nej, selvfølgelig er jeg ikke det. Folkemødet er en fest. Og i år er faktisk meget specielt for mig. Det er nemlig første gang, at jeg er med som folketingsmedlem. Jo, det lykkes faktisk. Tusind tak. Jeg har altid været politisk interesseret, og synes jo nok, der var lidt rigeligt med folketingsmedlemmer direkte fra universitetet, og med topjobbet som flaskedreng på CV'et. Og som mange andre, så har jeg også siddet derhjemme i sofaen og synes, der bliver snakket lidt for meget og handlet lidt for lidt. Men så må man jo også selv komme lidt op i gear. Så i efteråret sagde jeg farvel til mit job som administrerende direktør, og har løbende afviklet en masse bestyrelsesposter, blandt andet Verdens Naturfond, blandt andet Dansk Erhverv, for simpelthen at gå ind i politik. Det er lykkedes, og det er derfor, jeg står her i dag, og samtidig har fået lov til at introducere min formand, Søren Pape Poulsen. Manden, som I kender, og som jeg har lært at kende gennem mit gamle job, der var med til at udvikle en ny kommunikationsplatform for de konservative. Manden, der fordoblede vores mandater. Manden, der kørte en super og ordentlig valgkamp. Manden, der er leder af den borgerlige politik. Og manden, der på direkte tv, som nogle af jer måske kan huske, en af de lange partilederdebatter, satte ham der på plads, som mere end nogen anden har trukket ressourcer ud af fælleskassen, altså politiets ressourcer. Og manden, jeg i valgkampen bagte kage sammen med, helt fysisk i Aarhus. Og selvom vi nok ikke fik point for hverken teknik eller look, så var budskabet klart nok, vi har brug for at bage en større samfundskage. Det kan nemlig godt være lidt anstrengende. Nu er der nogen af jer, der kan høre, at jeg kommer fra Jylland. Det kan godt være lidt anstrengende at være nødt til at tage et ekstra stykke kage, for ikke at fornærme nogen. Men det er trods alt værre, hvis fadet ikke når rundt. Meget værre. De fleste har sikkert prøvet det der med at sidde sidst, og der så ikke er mere tilbage. Nu er jeg ikke ligefrem selv i overhængende fare for at sulte. Det er jeg fuldstændig med på. Men det er træls, når andre har været uhøflige og bare har nappet et kæmpe stykke, og det er træls, når kagen simpelthen bare er for lille. På samme måde har jeg det med velfærd. Og i stedet for kun at være optaget af, hvor mange penge, der skal bruges på hvad, så vil det være mere givende i stedet for at fokusere på, hvor pengene skal komme fra. Altså, hvordan bærer vi samfundskagen større? For lige meget, hvordan du synes, kagen den skal skæres, så skal der være en kage at skære i. Og den skal være større end den, vi har i dag. For der er stigende behov og ønsker. Og vi skal have det kagefad til at nå hele vejen rundt, så der ikke sidder et par stykker og ikke har fået noget. Vi er nødt til at have en drøftelse af, hvad og hvor meget vi skal bruge penge på. Vi er samtidig nødt til at gøre op med, at mange slet kan tænke nyt, uden først at få tilført nye penge. I valgkampen har der nærmest været en kamp om at give så store løfter som muligt. Det er dybt useriøst, synes jeg. Knap så populært er det selvfølgelig at foreslå besparelser og mene, at der skal prioriteres. Det er selvfølgelig heller ikke ved at skære eller spare, at man vækster noget som helst. Det kan allerhøjst være en sund øvelse, der kan, men ikke altid, give nye og bedre løsninger. Det er så meget sjovere at bage mere kage, end at skære skiverne så tynde som overhovedet muligt. Men med lav produktivitet i Danmark, med høje lønninger, og med kun ca. 100 virksomheder, der står for 50% af eksporten, jamen så skal der sættes ekstra fokus på vores konkurrenceevne, og det skal gøres mere attraktivt, endnu mere attraktivt at drive virksomhed. For et stærkt og udviklingsorienteret erhvervsliv, det er en forudsætning for vækst og velstand, og vores alles velfærd. Gode vilkår for at drive virksomhed, det er det, der giver arbejdspladserne. Og det er også det, der finansierer vores fælles samfund. Det er sådan, vi bærer kage. Og en rigtig god kage, den indeholder jo forskellige ingredienser. Det ved I. Der skal være en god form, der skal være de gode ingredienser, og så skal der altid være noget lækkert på toppen. Opskriften, den er egentlig ret simpel. Vi skal finde en god kageform. Typisk er det jo ikke en ros at få at vide, at man ser ud til at være i kageform. Det er der ikke nogen af jer, der har prøvet at høre, vel? Desværre er formen eller rammerne, altså rammevilkårene for at drive virksomhed, heller ikke altid optimale eller værd at rose for den sags skyld. Der skal stadig fjernes masser af bøvl og byrder, blandt andet for at kunne klare sig i den internationale konkurrence.
Vi er et land med allerflest små og mellemstore virksomheder, og det kan for mange virksomheder være ressourcekrævende med de mange krav. Voldsomt ressourcekrævende. Og vi skal have virksomhederne til at gøre det bedre, gøre det, de præcis er bedst til, og vi skal hjælpe vores iværksættere meget bedre på vej. Det skal være fedt at drive virksomhed. Det skal ikke være besværligt. Bedre rammevilkår, det giver en bedre kageform. Ingredienserne. Jamen, i kagen er jo blandt andet kompetent uddannelse, rigelig arbejdskraft, stærk infrastruktur. Og det er for mig at se helt afgørende, at vi satser netop på forskning, teknologi, uddannelser. Det er vigtigt, at vi gør uddannelsessystemet så fleksibelt som overhovedet muligt, og arbejdsmarkedet så fleksibelt som overhovedet muligt. For det siger sig selv, at vi i fremtiden ikke kan anvende den samme uddannelse hele livet, og vi er nødt til at finde en måde, hvor vi kan arbejde så længe som muligt, uden at være helt smadret, når vi når hen til målstregen. Ellers hænger regnestykket jo bare heller ikke sammen. Og når vi i en periode mangler arbejdskraft til f.eks. sundhedsvæsenet, hoteldrift, systemudvikling, så skal vi sikre, at det er attraktivt for udlændinge at komme og hjælpe os. Det bliver kagen kun bedre af. Endelig så er det selvfølgelig vigtigt, at infrastrukturen er optimal. Vi skal have kagen til at hænge sammen, og det kan ikke nytte noget, at den ikke hæver ensartet. Det der med glasur på toppen. Jamen endelig kræver den her store kage selvfølgelig, at erhvervslivet tænker mere kreativt, mere cirkulært og mere digitalt. Virksomhederne skal ind i klimakampen, for det er simpelthen samspil mellem erhverv og forskning og det politiske, at der kan løses miljø- og klimaudfordringer. Og jeg tror på det. Vi er rigtig gode til det i Danmark. Jeg ser en stor mulighed i, at vi går forrest, og både sådan stort sagt redder jorden og skaber et nyt eksporteventyr. Det er nytænkning og innovation, vi adskiller og differentierer os. Ofte er det jo nemlig glasuren, der smager bedst og definerer kagen. Så hvad vil I helst? Bage en større kage? Skære tyndere skiver? Eller bare spise kagen? Ja, jeg er opdraget med, at det er bedre, at der er lidt for meget, end lidt for lidt. Og jeg ved godt, at der er nogen af jer, der tænker, hvor er det kedeligt med folk, der kun kan snakke om penge. Men helt ærligt, om det er samfundsfælleskasse, virksomhedernes bundlinje eller vores private husholdningsbudget, så er det vel forhåbentlig stadigvæk sådan, at pengene skal tjenes, før de kan bruges. Og lige den del synes jeg faktisk, der blev snakket alt for lidt om i valgkampen, hvor velfærdspolitik mere og mere lignede overbudspolitik. Vi vælter os i enkeltsager og glemmer, hvordan vores samfundsmodel egentlig hænger sammen. Vi fokuserer næsten udelukkende på at bruge og fordele pengene, og kun meget lidt energi anvendes på, hvordan vi skal skabe og skaffe. Og nej, vi kommer ikke til at kunne opfylde alles ønsker, blot ved at lade dem, der betaler mest til fælleskassen, betale endnu mere. Det kommer ikke til at ske. Vi er derfor nødt til at fokusere på, hvordan vi skal bage samfundskagen så stor som muligt. For når det går godt for vores virksomheder, så bliver der også råd til at gøre noget mere de steder, hvor det virkelig halter. Vi har i Danmark fået en rigtig fin balance mellem, hvad samfundet tager sig af, hvad virksomheden tager sig af, og hvad vi som individer selv har ansvaret for. Og jeg tror, det er lige præcis den balance, der har gjort, at Danmark er et af verdens rigeste lande og mest velfungerende samfund. Det glemmer vi også samtidig at hylde. Der er faktisk sammenhæng i tingene. Stærke virksomheder bidrager til samfundet, og et stærkt samfund bidrager til virksomhederne. Det ved Søren Pape Poulsen noget om. Det er blandt andet den politik, han står i spidsen for. Søren er den sikre borgerlige leder, der ikke lader sig forføre af magten. Som ikke læfler for vælgerne eller skifter retning, bare der er den mindste modstand. Men som går forrest for at sikre et stærkt og bæredygtigt samfund med plads til både dig og mig. Et velfærdssamfund, hvor vi får kagefadet til at nå hele vejen rundt. Byd kæmpestort velkommen til den konservative Folkepartis formand, Søren Pape Poulsen. Tak. Tusind tak. Tusind tak til dig, Mona. Og er det da skønt at få lov til at holde tale på folkemødet netop på den dag, hvor vi jo fejrer myten om Dannebrog, der for 800 år siden faldt ned fra himlen i Estland, hvor Valdemar Sejr kæmpede mod esterne. Der fik vi verdens smukkeste flag. At holde folkemøde så kort tid efter et folketingsvalg, ja, det svarer vel egentlig til at bestille en ekstra dessert efter en stor middag. Nogle synes, det er helt fantastisk. Andre har forståeligt nok svært ved at klemme bare en bid mere ned. Men må ikke, at der også i skønne omgivelser her på Bornholm, det er det, der kan trække lidt i os alle sammen. Og selvfølgelig alle de foreninger og organisationer,
som man kan møde her, og som jo ikke har fået så meget taletid i valgkampen. For selvom et folketingsvalg måske er demokratiets nytårsaften, så er demokratiet jo også det, der sker imellem valgene. Her hvor vi diskuterer, undersøger, interessevaretager, forhandler, reformerer, blokerer og vedtager. I Danmark samarbejder vi. Vi taler os frem til en løsning, holder ord og slår gerne en handel af. Men først når vi lige har diskuteret det først. Først skal holdningerne brydes, det bedste argument forfølges. Først skal de, der vil høre os, høre os. Det er blandt andet det, vi skal bruge folkemødet til. Og hvilken fin start at give et nyt folketing, at sende dem til Allinge i nogle dage. Sådan en slags rustur for folkevalgte. Og hvor bliver det spændende med de mennesker, danskerne har valgt til Folketinget. Det er dem, det er os, danskerne har sat til at slå en handel af på deres vegne. Dem, der skal passe på vores allesammens penge og gøre Danmark klar til fremtidens udfordringer. Personligt er jeg dybt taknemmelig over at være en af de 179. Nu begynder en ny periode med både nye og gamle folkevalgte. Det er ikke altid lige nemt at blive hørt og få indflydelse. Og det er også derfor, man siger, at politik er det muliges kunst. De umulige krav, det er ingen kunst. Det er lettere at slå sig på brystet og råbe højt, end at nå til enighed. Men vi danskere er jo sådan grundlæggende tålmodige, har et forholdsvis afdæmpet temperament. Vi drikker gerne 2-3-4 kopper kaffe med hinanden, hvis det er det, der skal til, for at få talt ud og sluttet fred. Og jeg har også konstateret, at her på folkemødet er der også plads til andet end kaffe i kopperne. Men tak for et rigtig godt valg, det siger jeg på vegne af det konservative Folkeparti, fordi vi fik fordoblet vores mandater i Folketinget, fordi vi fik valgt Pernille Weiss ind som det eneste danske medlem i den store EPP-gruppe i Europaparlamentet her den 26. maj. Men jeg siger det også som borger i dette skønne land. Folketingsvalget 2019 blev valget, hvor danskerne viste, at vi kan bruge ytringsfriheden til at lade ekstremismen udstille sig selv, så vi kan opdage den og vælge den fra. Sådan arbejder et demokratisk folkefærd, der både har respekt for religionsfriheden og ytringsfriheden. Religionsfriheden, fordi vi ikke skal smide mennesker ud af landet på baggrund af, hvilken gud de tror på. Og ytringsfriheden, fordi vi ikke skal forbyde ytringer og holdninger, vi synes er tåbelige, men lad dem komme til ord og møde dem med modargumenter, og så stemmer efter sin overbevisning. Det bliver desværre også valget, hvor den borgerlige regering gik til grunde. Flere spekulerer i, hvad skal der nu blive af det borgerlige projekt? Det har jeg selvfølgelig mine tanker om. Jeg tror, at vi først og fremmest skal bygge på ordentlighed, viljen til samarbejde, også med den nye regering, som kommer, og så skal den bygge på den borgerlighed, som vi kender så godt. Jeg ser ingen grund til ideologiske svinkeærner. Jeg kommer aldrig til at blive en bedre socialdemokrat end Mette Frederiksen. Og jeg har heller ikke tænkt mig at prøve. Jeg kan ikke love lige så stor en offentlig sektor, for det har jeg ikke lyst til. Og jeg kan heller ikke melde mig under de røde faner og love stigende skatter. Jeg vil det modsatte. Men derfor kan vi jo godt samarbejde. I det konservative Folkeparti er vi borgerlige stemmer, der arbejder. Og må jeg så i den forbindelse sige, de 5 helt nye ansigter, vi har fået ind i vores folketingsgruppe, de har samlet set 136 års erhvervserfaring med sig. Det er mere end 27 år per person. I har lige hørt en af dem, Mona, før min tale. Så jo, vi er borgerlige stemmer, der arbejder, også inden vi bliver valgt til Folketinget. Valget 2019 var også et valg i en brydningstid. Det synes jeg også, man kunne se på antallet af opstillingsberettigede partier. Der var noget at vælge imellem. Og derfor også glad for, at vi havde en lang valgkamp. Der var tid nok til, at den demokratiske samtale kunne udspille sig. På et tidspunkt må jeg indrømme, at jeg tænkte, okay, nu går det her helt galt. Det var lige i begyndelsen af valgkampen. Jeg tror, det var en udsendelse, hvor Mimi Jakobsen lige var blevet kaldt et nazisvin for åbent skærm i den bedste sendetid, og der frygtede jeg ærligt talt, at det her det bliver fuldstændig vanvittigt, den valgkamp, vi går ind i nu. Men vanvittigt besat i skammekrogen, ude på den yderste fløj. Tak til de øvrige partier,
der var med til at holde debatten på sporet. Det synes jeg har tjent vores demokrati rigtig vel. Jeg har ikke noget imod en god debat. Jeg har på ingen måde noget imod en god debat. Man må gerne gå til stålet. Man må være stolt over at bo i et land, hvor man lærer modparten tale, og så selv stille og roligt siger fra. Undervejs var vi jo nok nogen, der blev overrasket over Venstres nye position i dansk politik. Stort set hele pengekassen blev tømt. Hver en krone øremærket til en større offentlig sektor. Og jeg vil sige, at der var mange øjeblikke. Jeg oplevede et forundringens øjeblik. Og jeg håber, at det er en form for midlertidig indslag. Noget, der går over af sig selv. For Venstre skal være med til at genopbygge det borgerlige Danmark sammen med os. Men det kan jo først ske, når man forlader tanken om, at første prioritet er en regering med Socialdemokratiet. Så kære venner i Venstre, kom hjem, kom hjem, oh, kom dog hjem. Det borgerlige Danmark skal nok finde sin ben i den nye virkelighed. Det er slet ikke i tvivl om. For hvem skal ellers tale boligejernes sag, når venstrefløjen synes, at boligejerne har det for godt? Eller når de lytter også til økonomer, der fortæller, at højere boligskat er en god skat, fordi det er en effektiv skat? Vi har allerede hørt om den første skat, der kommer til at ramme boligejerne. Den blev foreslået af Socialdemokratiet. De kalder det en skat på banker. Men regningen bliver jo sendt videre. Sådan er det alt. Tid. I sidste ende, så står der en familiefar eller mor med en regning i hånden. Og hvem skal ellers tale erhvervslivets sag og de private arbejdspladsers sag? Vi ved jo, at rammevilkårene er afgørende. Vi ved, at nye skatter og nye regler giver udgifter og administrativ bøvl. Så min opfordring vil være til de partier, der sidder og diskuterer regeringsgrundlag lige nu. Lad nu være med at gøre Danmark fattigere. Lad nu være med at straffe vores erhvervsliv. Lad nu være med at tredoble beskatningen på generationsskifte i virksomheder. Det, der er ryggraden i det danske samfund, det Danmark er bygget op af, de familieejede virksomheder. Lad dem nu være i fred og lad dem skabe arbejdspladser, i stedet for at fylde statskassen med deres penge. Og hvem skal ellers tale om lov og orden, når Skipper og Elbæk hellere vil tale om, hvor synd det er for voldsmanden, at han engang har haft det svært? Hvem skal holde fast i mere politi og en hård retfærdig konsekvens for den kriminelle, når venstrefløjen synger den gamle, velkendte, misforståede sang om, at straf ikke virker? Det bliver det borgerlige Danmarks opgave at minde om værdien af det personlige ansvar. For intet, intet kan erstatte at forældre opdrager deres børn, taler med deres ældre forældre, starter en virksomhed eller gør en ekstra indsats på arbejde. Vi ved, at en sund kultur slår alt andet. Der findes ikke en kommunal støtteordning, der virker lige så godt som den personlige virkelyst. Det bliver det borgerlige Danmarks opgave at minde om, at kampen for klimaet ikke handler om at skælde ud på hinandens levevis. Det handler ikke om at straffe erhvervslivet. Vi skal minde venstrefløjen om, at vi bør inddrage erhvervslivet, når der skal laves en ny klimalov. For det skal der. For så mange gange før, så går erhvervslivet foran på dette område. Skaber den udvikling, den nytænkning, som vi alle sammen kommer til at nyde godt af. Der er brug for et stærkt borgerligt modspil til den danske venstrefløj. Og der er brug for det konservative Folkeparti til at værne om sammenhængskraften og fællesskabet her i Danmark. Det er det fællesskab, der gør, at vi heldigvis står samlet om det meste. Vi er stadig et land, hvor vi kommer hinanden ved, på tværs af vores forskelligheder. Socialisten og liberalisten, den troende og ateisten, dem, der er opvokset på Vesterbro, og dem, der er opvokset i Bjerringbro. Vi mødes og spiller rundbold. Vi mødes til at spille rundbold til børnenes klassearrangementer i skolen. Vi synger den samme sang ved Sankt Hansbålet. Og vi gætter på, hvad dronningen mund vil tale om, når vi samles om tv-skærmene nytårsaften. Det er det fællesskab, der også kan samles til et folkemøde. Få politikerne i tale. Det fællesskab vil jeg gå langt for at passe på og værne om.
Det ser jeg som en opgave. Det Konservative Folkeparti har et ansvar for at løfte. Jeg mener også, at vi har svarene. Vi har svarene, når det kommer til retspolitik. Mere politi og konsekvente straffe sikrer lov og orden og retfærdighed, når nogen forbryder sig mod fællesskabet. Og må jeg bare stille minde om, at her i efteråret, der skal vi forhandle en ny aftale for dansk politi og anklagemyndighed de næste 4 år. I den valgkamp, vi har haft, hvor pengene er blevet lovet væk til alting. Kassen er tømt. Der er der ingen, som sidder og forhandler regeringsgrundlaget nu, der har sagt, nu skal vi lige huske, der også skal være noget til politiet her i efteråret. Jeg kan garantere for på det Konservative Folkepartis vegne, at vi kommer til at kæmpe for, at vi får noget mere politi i det her land. For det er der brug for. Verden er en anden. Vores politi knokler. Jeg er dybt taknemmelig over den arbejde, de gør. Prøv bare at se her på folkemødet, hvor meget politi her er. Men prøv også at se, hvilket fantastisk politi vi har i Danmark. De får alt for lidt tak for det, de gør. Vi har en udlændingepolitik, hvor vi selvfølgelig forventer af folk, der kommer hertil, at de bliver en del af fællesskabet. Lærer sproget, får kolleger, forsørger sig selv. Vi passer også på fællesskabet, når vores socialpolitik er fokuseret på de børn, der bare er bagud, næsten inden de er født. Eller vi kæmper for, at ingen personer med handicap skal opleve diskrimination. Vores syn på generationskontrakten betyder, at vi har en forpligtelse over for dem, der gik forud, og for dem, der skal gå foran. Vi skal give et bedre klima og renere miljø videre til vores børn og børnebørn, og samtidig passe godt og værdigt på dem, der har skabt det samfund, vi i dag nyder godt af. Når det kommer til velfærd, ja, så mener vi jo, at pengene skal tjenes, før de kan bruges. Det er jo ikke altid et populært budskab, men det er et nødvendigt budskab. Men i et godt fællesskab, der har vi respekt for hinandens hårdt tjente penge. Jeg kan næsten ikke holde ud, når der hele tiden bliver talt om, det og det og det skal være gratis. Kære venner, der findes ikke noget, der er gratis. Gratis er jo bare udtrykket for, at den anden betaler. Og det skal man huske. Og selvom det ikke altid er så populært at tale om, at vi skal betale mindre i skat, og folk siger, at vi skal bruge det hele på en større offentlig sektor, så må jeg bare sige, at man skal have respekt for de folk, der går på arbejde hver dag. Respekt for folk, der tjener pengene til vores samfund. Der betaler noget skat, så vi har råd til velfærden. Det er meget enkelt. Når virksomhederne har det godt, så har familierne det godt. Når familierne har det godt, så har Danmark det godt. Hele vejen rundt mener jeg, at det Konservative Folkeparti har svarene på, hvordan Danmark fortsat kan være det fællesskab, som mange holder af. Vi har både værdierne på plads, men også evnen til at skabe resultaterne. Og det gør man på mange måder. Det gør man til at give plads til de mange frivillige kræfter. Det gør vi til at have en god offentlig service. Det gør vi ved at have en ordentlig velfærd. Det gør vi ved at have stærke virksomheder, og alt det vil vi stå på vagt for. Det Konservative Folkeparti er en sikker borgerlig stemme, og det vil vi også være de næste 4 år. Vi vil bekæmpe den regering, der kommer nu, men vi vil gøre det sagligt og ordentligt på politiske argumenter for at bringe det borgerlige Danmark tilbage til en stærkere styrkeposition. Igen. Det ønsker jeg for Danmark. Rigtig godt folkemøde fortsat. Thank you.
keep it locked in my heart. I've sworn not to use it, but fuck it, it made me fall apart from the start. Stand if you do, withstand if you don't. I can't choose between those two options, and I won't. To give in or to hold back is what I've got to do. The fire keeps on burning, and I think that we do too. The mirror and I see another face. Remember the nightmares that leaves a bitter taste of shaky stillborn silence and misty memory. Mind never ending stories I could just leave behind. Time to regret, to measure or to weigh. I'm gonna use this lighter, not a minute too late. Let it burn, burn, burn. Let it burn, burn. Just let it burn. And step through the fire. Your rainy days. In love we fight like warriors. In truth we hold the light. When the storm is raging and the rain is pouring down, come warm your hearts by the fire. We'll wear a bigger crown. I didn't lose it.